Vi er på Aarhus Universitet på statskundskab i samfundsfaglig kantine, hvor udenrigsministeren kommer og holder oplæg her i eftermiddag. Og hvordan kan man være så heldig at få udenrigsministeren ud? Jamen, ved at prøve at skrive til Udenrigsministeriet, og så har vi bare været heldige, at de lige har haft tid i kalenderen her i dag. Og med de mange foreninger, vi har på statskundskab, så er det rigtig vigtigt, at vi arbejder sammen. Og det er også det, vi har gjort for at stable et så stort arrangement på benene. Ja, og jeg synes, det er fedt, at arrangørerne tænker fredagsbaren ind i det her. Så fredagsbaren også får lov til at danne ramme omkring faglige arrangementer. Og ikke bare en fadøl fredag eftermiddag. Noget af det allerbedste ved at være minister, det er, at man får mulighed for at komme ud og møde mennesker. Og nogle af de allervigtigste mennesker at møde for mig, det er de unge studerende, som kommer til at forme fremtidens Danmark. Og det er de unge på universiteterne, det er de unge på andre uddannelsesinstitutioner. Og derfor er det vildt inspirerende og også vildt spændende at komme ud og opleve, hvad de gør sig af forestillinger, og selvfølgelig også forsøge at påvirke dem i en retning, som jeg tænker. Så det har ikke alt for meget med valget at gøre? Det er også valg. Jeg er også politiker. Selvfølgelig har det det. Men nu er jeg jo ikke opstillet i Aarhus, så det er ikke den primære årsag. Men jeg håber jo, at man får sået nogle frø, nogle tanker, som folk måske vil tage med sig. For der er mange ting at tænke over i øjeblikket, og der er mange ting at tage hånd om. Jeg synes, det var et rigtig godt arrangement. Jeg synes, det er fedt at få en politiker ud, som går i dybden med tingene, og som måske i virkeligheden mere agerer som ekspert, end han agerer som politiker. Og så er det fedt at få udenrigsministeren ud. Altså, det er ikke så tit, at man får mulighed for at få indsigt i internationale forhold fra et menneske, der virkelig ved noget om det. Så jeg synes, det er super fedt, at der er nogle studerende, der har taget initiativ til det her arrangement og har fået stablet det på benene. Og det er jo noget, der er med til at skabe et rigtig godt studiemiljø her på Aarhus Universitet.